and just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance. Hej, velkommen far. Tak. Kan du præsentere dig selv? Ja, det kan jeg i hvert fald. Mit navn er Bent Haugaard Jørgensen. Jeg stammer fra en kuffet familie på Bornholm, som går helt tilbage til vikingetiden. Og ja, i de 1600 1658 befriede vores tip-tip-tip-tip-tip-tip-tip-oldefar Bornholm og overgav den til Christian den 4. Og det hus, jeg bor i, og du bor i, når du er over besøger mig, det er bygget i 1684 af Christian den 4. til, da Hammershus var for dårligt til at oplære skatter, så byggede man det her store hus på 600 kvadratmeter på Rønne Havn, som jeg stadigvæk bor i. Og der fik vi så også i 1684 Bornholms våbenskjold, som er en grif, og som også er mit våbenskjold i mit firma. Kan du huske din barndom? Må jeg snakke bornholmsk? Ja. Ah, det var godt. Jeg er født i Rønne på Bornholm og opvokset i Rønne. Som ung hårde, der var det meget moderne at have knalde. Og jeg fik en knald i konfirmationsgave af min far. Og en togears puk. Og han syntes, at jeg skulle have en knallert. Men da jeg kun var 13 år, så var det måske ikke helt lovligt. Men jeg tørte på den i 14 dage, så fandt jeg ud af, hvordan man kunne lave dem ulovlige. Og så lavede jeg den ulovlige, og så gik den 60 km i stedet for 35 i timen. Og det synes jeg var rigtig morsomt. Og så lavede jeg alle de andres knallerte i kvarteret ulovlige. Og det tog jeg 50 kroner for, og på den måde så startede jeg min finansverden med at tjene penge. Og så kom færdselspolitiet jo til Bornholm, og det var jo ikke så rart. Fordi de havde hurtige motorcykler. Bornholms politi, de havde sådan en gamle bil, og dem kunne vi smutte fra. Men det kunne vi så ikke fra færdselspolitiet. Så vi blev stoppet, og der fik jeg 400 kroner i bøde, og så fik jeg at vide, at det måtte jeg ikke gøre mere, jeg skulle trække den hjem. Og jeg holder øje med jer, sagde han, for han kunne godt se, at vi nok ikke gjorde det. Og lige snart han var tørt, så tørte vi videre, og så tørte vi hjem. Hvor har du set min mor? Ja, jeg mødte din mor første gang i en bagerforretning. Men din mor var jo 7 år yngre end mig. Og jeg arbejdede i et firma herover på Sjælland, som hed Løgstrupan, hvor jeg tørte rundt og satte hagen op rundt om togbaneanlæg. Og så da jeg kom hjem en gang på friweekend, så ser jeg den her meget smukke pibbel, der cykler forbi oppe fra vinduet på første sal. Så jeg spurter ned ad trappen og ud i hjemgården, ud på gaden og råber efter hende. Hallo, du er så smuk, eller et eller andet, råbte jeg til hende. Og jeg havde set en film med Clint Eastwood, hvor han sagde, hvis hun vender sig om, så er det, fordi hun er interesseret i mig. Og det gjorde din mor. Hun vendte sig om, så tænkte jeg, den er god nok. Så kort tid efter, så mødtes vi til et bal, en fest, og der danste vi og hyggede os, og jeg kom rent faktisk med roser til hende, for hun boede hos sine bedsteforældre, altså din oldemor og oldefar. Og når jeg kom der med sagsten roser, så var det nok, fordi din mor havde kommet til sejr, og hun var 15, hvor hun kun var 14. Så når hun så blev 15, så kom jeg med sagsten roser, fordi jeg vidste jo, at hun... hun var sagstand, men det var hun så ikke. Hun er lige løjet over der. Det var ikke så godt. Hvem er din familie? Min familie? Ja. Yeah. Altså, det startede med Hasse, han kom til i 1988. Og så kom Joachim til i 93, og Sissel i 95. Og så skulle vi egentlig ikke have flere bælge. Men der kom så en efternøller i 2001. Og på det tidspunkt, da jeg har jo været selvstændig erhvervsdrivende i mange år, og havde mange ejendomme og mange lejligheder, jeg lejede. Og så havde jeg tøft et hus, der lå ude ved skoven, meget hyggeligt. Og så vi gik efterårstur derned forbi, og vi skulle ud og hente de andre i skovbørnehaven, som lå længere ude. Så sagde jeg til hende, skal vi ikke gå ind og se? Nej, det kan vi ikke tillade os. Ja, lad os nu bare. Og vi gik ind, og vi tjekkede, og så gik det op for hende, at det var mig, der havde tøft huset. Og så byggede vi om i hele 2001, hvor Sofie så kommer til verden i december måned, 1. december, og flytter ind sammen med os andre i et totalt nyrenoveret hus på 258 kvadratmeter.
Og så gik der jo nogle år, hvor du var hjemme hos mor, og du kom i børnehave lidt sent, fordi vi vidste jo ikke rigtigt. Og det gik ikke så godt i starten. Altså, jeg kunne ikke aflevere dig, fordi at du var meget, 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 meget ulykkelig. Jeg kunne simpelthen ikke bare gå for dig. Men så kom du til Mælkebøtteren nede i Svaneke, og der følte du dig hjemme. Der havde du nemlig lige stillet. Der havde man så måske fundet ud, at du nok var lidt autistisk, måske lidt retarderet, som du jo så er. Og vi fik dig udredt og fandt ud af, at det var, som det var. Og man kunne godt fornemme, at du ikke havde det sprog, du skulle have. Og du var vel 5-6 år, før du begyndte sådan at rigtig snakke og sådan noget. Og på Bornholm havde de sådan en skole, hvor du kunne komme hen og gå på. Og det syntes din mor ikke, det skulle være tilfældet. Så vi skulle flytte til København. Jeg havde så lige tøft et hotel på det tidspunkt, og kunne slet ikke overskue, at jeg skulle flytte til København. Men det syntes din mor, og i nogle komplikationer, der var i ægteskabet, så mente hun, at vi skulle flytte til København, og så skulle vi skilles. Og det blev så resultatet, at vi flyttede til København og boede i Nordre Frihavnsgade, og fik dig i en skole, og du begyndte at få en liten smule sprog. Du kunne sige 2 sammenhængende ord, og det var jo helt fantastisk, fordi ellers så var det bare lyd. Så ja, det var fantastisk at opleve din og til hvor du er i dag. Det er jo utroligt. Du har sprog, du er ikke super fungerende, men du er velfungerende set med mine øjne, og det er helt fantastisk. Hvad med dit og mit far? Dit og mit forhold? Ja. Altså, man siger jo, at man passer altid på et skadet dyr, sammen i dyreverdenen. Og det, jeg tror, det er det samme med os mennesker. Jeg har altid haft dig som den, jeg skulle passe på, og altid var den bedste for. Og det har haft sine op- og nedture, vil jeg nok sige. Altså, det har været svært i perioder. Og, men jeg har altid følt og fulgt din... Og sammen med mor, hun synes jo, at det er helt fantastisk, som du udvikler dig. Og vi er simpelthen så glade for din udvikling. Altså, og vi er glade for, at du går her på glade, og at det fungerer, og at du har mandet dig lidt op, fordi efter ham Kirsten kom ind i billedet, så har du skulket lidt. Men jeg synes, det er dejligt. Det har været så dejligt at have dig, Sofie. Der har også været en udfordring. Det skal man ikke lægge skyld på, men jeg synes, du er en fantastisk people, og jeg er glad for at være din værge en anden gang, når ikke du beder om penge 2 gange om dagen, 45 sms'er, 32 opkald. Det er lidt svært, når man har en virksomhed, man driver ved siden af. Så en anden gang, så er jeg lidt gal på dig, men det håber jeg, du forstår. Hvad med din diskotek? Hello folks, er du klar til din disco? Mit diskotek? Hold da. Altså, jeg har et eller andet fobi, ligesom kvindfolk, de har det med at tyve tøj og alt muligt andet, tasker. Så tyver jeg ejendom op, og så har vi lavet det super brandisolerende og super lydisolerende. Og så havde jeg tænkt mig, at vi skulle lave et diskotek der. Og jeg er jo gammel diskodanser. I 79 var jeg jo på Daddy's Dance Hall. Der danste jeg nede i kælderen der, og blev nummer 3 til damesmesterskabet. Og jeg var den eneste, der ikke havde danselærer, så det var jo meget benovet over, at jeg kunne det. Hvad med så nu i livet? Nu i livet? Ja. Nu har jeg jo så tøft en ny bygning. Så ja, det bliver nok mit liv, det bliver nok bare at bygge, og så bliver det at passe på jer, unger. Sofie, du er et pragtfuldt menneske, og jeg elsker dig, lige så meget som John, min andre del.
Det er dejligt, du kom fra. Nå, jamen jeg er så også glad for at komme i år og snakke med dig. And just a gigolo, everywhere I go. People know the part I'm playing. Paid for every dance, selling each romance. Oh, what they say. And there will come a day, and youth will pass away. What will they say about me? When the end comes, I know there's just a gigolo. Life goes on without me.